Midt i Danmark, i Odense Centrums hyggeligste bydel, finder du Skiphusparken. Skibhuskvarteret er et attraktivt område for studerende og børnefamilier. En by i byen med grønne områder og livlig handelsgade, og så ligger Skiphus tæt på centrum og tæt på Odense Fjord. Skiphusparken er nye, funktionelle lejeboliger med fokus på fælles miljø, grønne oaser, liv og legepladser. Bygget om et stort parkområde, hvor de grønne områder med multibane med kunstgræs og legeplads fra Kompan omkranses af de 42 eksklusive rækkevillaer. Skiphusparken er den ideelle ramme for den aktive familie, tæt på by, natur, idrætsliv, sportsanlæg, daginstitutioner, skoler og banegården. De rummelige boliger er i 2 etager. Fra entréen kommer du ind i en stor stue, og i et lækkert svanekøkken fyldt med de bedste Bosch-hvidevarer. Fra stuen er der adgang til egen terrasse, og overalt er der masser af lysindfald fra velfagvinduerne. På første salen er der 2 dejlige, lyse og rummelige værelser. Der er smukke parketgulve, gipslofter og filt på væggene. Et stort soveværelse med fransk altan og masser af skabsplads. Badeværelset er i flot klassisk stil. Lige inden for døren er der et kombineret bryggers- og gæstetoilet. I Skiphusparken får du en fremtidssikret lavenergibolig i god kvalitet, gennemført ned til mindste detalje. Skiphusparken består af 42 boliger til udlejning. Boligarealet er mellem 116 og 121 kvadratmeter fordelt på 4 værelser. Børnene vil elske parken og de store grønne områder. Her opføres en multibane med kunstgræs, hvor børnene kan spille fodbold, basket eller volleyball, og en legeplads for både store og små med gynger, klatrestativ og interaktive legeredskaber, der gør det sjovt at lege med kammeraterne. Skibhuskvarteret er en by i byen. Her finder du alt, hvad du behøver. Specialbutikker, caféer, skoler og grønne områder, hvor du kan dyrke fritidsaktiviteter. Kontakt os og få mere at vide om de skønne lejeboliger tæt på naturen og i Odense Centrums hyggeligste bydel.